Jeg ved ikke, hvordan pik det er, den ikke får op i hovedet på mig. Så på. Så fat i pølserne. Det er godt at lave det hjemme i stuen, hva'? Kan det bare være bag rundt rundt det der? Jeg tror, det var den knaver sig selv igennem det hele. God kvalitet. Prøv at selv den, der kører bil over, mand. Det er der med, de ringer til... Ringer til Jesper. Er det? Det er ham, den skaldede, der kom med ideen. Det er Thomas igen, mand. Det er ham, den skaldede, der kom med ideen. Thomas Fyr den af. That was just one cell. Ja, er det ikke 2? Jo. Ja, der er 6 celler. Ja. Det var lækkert i huset. Det er skønt. Sometimes if there's enough. Det er altså surt, hvis man skyder ned på en el, og det er jo også minus ud ind. Ja. Så kan du se, hvad der sker. Først den ene celle, så næste, og så næste. Og så modellen.